Kirkens bispeembeder er en gammel ordning, næsten lige så gamle som den kristne kirke selv. Men hvordan opleves det egentlig at være biskop i moderne tid, med de udfordringer kirken står over for i dag? Kirken i Farve har besøgt biskop over Fyns Stift, Christen Drejergaard, for at høre, hvordan han ser på den moderne kirke. Christen Drejergaard er 66 år. Han er født og opvokset i Jylland. Siden 1967 har han været gift med Inger Merete. Og i 1974 flyttede de til Asperup og Roerslev på Fyn, hvor han fungerede som præst i 21 år. I 1995 blev Christen Drejergaard udnævnt til biskop over Fyns Stift. Christen, hvordan kom du på den tanke at blive biskop? Det var der nogle andre, der kom i tanke om. Det var ikke mig selv. Det var en præst, der ringede til mig for at spørge, om ikke jeg ville stille op i bispevalget i 1995. Og det svarede jeg dengang nej til, og det var min ærlige overbevisning. Men så skete der nogle ting sådan i den private sfære med, at børnene begyndte at flytte hjemmefra, og jeg tænkte, hvis der skulle ske et skift i min tilværelse, så skulle det nok være nu, for ellers så ville jeg blive, hvor jeg var, indtil jeg skulle pensioneres. Og dengang var jeg sognepræst i Asperup og Roerslev sogne på Vestfyn. Men det var nogle tilfældigheder. Der var sådan flere sammenspil og flere tilfældigheder, der gjorde, at det skiftede mening. Så det var ikke noget, du havde gået med og funderet over? Nej, det var det faktisk ikke. Det var det ikke. Men jeg er heller ikke fortrudt, at jeg dengang stillede op. Nu har jeg været biskop i 15 år. Det er jeg sådan set ikke fortrudt. Men til gengæld kan jeg sige, at jeg har savnet meget ikke at være sognepræst. Men hvad fik dig så i gang med at læse teologi? Hvor havde du nogen interesse for det? Nu siger du, at du voksede op i et præstehjem. Da jeg blev de der 16, 17, 18 år, der vil jeg finde ud af, hvem min far var. Og jeg ville være sikker på, at jeg ikke glemte ham. Så tænkte jeg, nu kan jeg så give mig til at lære hans fag at kende. Og det var nok tilskyndelsen til, at jeg meldte mig ind på teologisk fakultet i Aarhus. Som helt ung kandidat, der havde jeg meget faste meninger om, hvordan en gudstjeneste skulle være, og sådan, hvordan kristendommen skulle formuleres. Og det var måske ikke helt præcis det, jeg dengang tænkte. Det var meget ungdommeligt, det kan jeg jo se på min prædikner fra dengang. Jeg ikke brændte dem, men jeg var ikke glad for at læse dem mere. Det at være biskop på Fyn, men at have det jyske i sig, hvordan har du det egentlig med det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det er jo, jeg synes ikke, det er noget større problem, men som jeg har tænkt over det, ikke også? Og jeg vil sige, jeg vil hellere være vendelbo på Fyn, end jeg vil være fynbo i Vendsyssel, ikke? Fordi det ved jeg ikke. Det er lidt svært at sige, hvad det er, der gør det. Vendelboerne lever i lidt mere barsk landskab. Tonen kan godt være lidt mere hårdt op, end den er. På Fyn er tonen ikke altid meget venlig. Altså, jeg har lagt mærke til det med for eksempel sådan brugen af øgenavne. Fynboerne har altid sådan lidt venlige øgenavne efter deres erhverv, ikke også? Christian Tømmer og Arne Telefon og hvad det er, hvem det nu kunne være, ikke? Hvorimod vendelboerne mere har øgenavne efter deres skavanker. Det er sådan en ejendommelig forskel, der er. Og derfor tror jeg, at jeg ville være foretrækker at være vendelbo på Fyn i stedet for Fynbo i Vendsyssel. Altså, der er jo ikke ret mange embeder i Danmark, der er så synlige i virkeligheden som præsteembedet. Altså, man træder jo frem hver eneste søndag til begravelse og holder massevis af taler og møder masser af mennesker. Og det er egentlig ikke meget anderledes at være biskop, bortset fra, at sognet jo altså er blevet lidt større. Men hvis du tænker på det offentlige liv i medierne for eksempel, så er der sket en forandring i de 15 år, jeg har været biskop. Det er meget tydeligt, synes jeg, at opmærksomheden omkring biskopperne er vokset. Sådan den mediemæssige opmærksomhed. Vi bliver meget, meget tit spurgt om, hvad vi mener om både det ene og det andet, der ringer op af journalister. Der går jo ikke en uge, hvor jeg ikke har talt med indtil flere journalister om det ene eller det andet. Og der kan jeg godt være lidt nervøs eller skeptisk ved den man kan sige, offentlige opmærksomhed, der er omkring bispeembedet. For det tror jeg egentlig ikke, jeg tror ikke, det er helt sundt for embedet, og jeg tror egentlig heller ikke, det er helt sundt for folkekirken. Nej. Har du en drøm for kirken?
i fremtiden? Nej, altså hvis du tænker dig, at jeg skulle have en drøm om, nu bryder en kæmpe stor vækkelse ud, og nu går folk stormer hen i kirken, og nej, sådan en drøm har jeg ikke. Det tror jeg ikke sker. Jeg ved heller ikke rigtig, om jeg vil ønske det. Fordi hvis der opstår sådan en, altså vi har jo haft vækkelser i Danmark, og jeg er jo virkelig en selv barn af en af vækkelsesbevægelserne. Jeg er vokset op i sådan en grundvis sammenhæng. Men der bliver der altid et skel mellem dem indenfor og dem udenfor. Det kan man jo også se i de indermissionsprægede sogne i Jylland, hvor jeg kommer fra, at der er dem, der går i kirke, og så er dem, der er udenfor. Det er ikke noget, jeg ønsker mig. Altså, jeg vil jo håbe, at kirken kan bevare og måske også styrke en position i befolkningens bevidsthed, hvor den er til med en høj grad af naturlighed. Jeg ved godt, at vi er jo ikke alle sammen kristne, det har også ændret sig meget i de senere år, hvor vi har fået et muslimsk befolkningsmindretal i Danmark. Men stadigvæk er det jo over 80% af befolkningen, der er medlem af Folkekirken. Det er jo egentlig imponerende i betragtning af så meget, den er blevet bagtalt som institution. Og det er jo også mere end i Sverige og andre europæiske lande. Så du ser egentlig positivt på kirkens fremtid? Jamen, jeg tror da ikke, den for tid og evigt bliver ved med at være, ligesom den er nu, altså som folkekirke. Det kan da godt være, at det ændrer sig en dag. Altså, jeg tror, at folkekirken skal som nok holde min tid ud. Men den har jo også ændret sig. Førhen, der var det jo kongens kirke, det var statskirke. Så fik vi grundloven. Altså, kirken ændrer sig selvfølgelig efter de vilkår, som den lever i det omgivende samfund. Når samfundet ændrer sig, så ændrer kirken sig også. Men altså stadigvæk er der, tror jeg, at den vil kunne være til med en høj grad af naturlighed blandt folk i Danmark. Hvis vi skal snakke om folkekirken i dag, og det der med, at man, nu siger du med, at biskopperne ikke kan udtale sig på folkekirkens vegne, men hvis du ser på folkekirken i dag, hvad er folkekirkens udfordringer? Det er de samme, som det altid har været, synes jeg. Altså, ja, vilkårene kan selvfølgelig ændre sig. Det har de også gjort, siden jeg var barn. Men der er en modernitet, som kirken... Jo, det er der nok. Men jeg synes alligevel, at vi har en tilbøjelighed til at stige os blinde på vores egen tid, og synes, at den er noget helt særligt. Og det er jeg ikke helt overbevist om længere. Nu er jeg også blevet så gammel, at jeg kan jo huske tilbage i min barndom, der sagde man stort set det samme om kirken, som man siger i dag. Der var ingen, der kunne gik i kirke dengang, og det var nok ikke længe inden, så var folkekirken forsvunden, og kirkegangen hørte op, og der var en, der skrev en hel disputats om det, der hed Per Salomonsen. Men den er der jo stadigvæk, og jeg kan faktisk ikke se, at kirkegangen er blevet så meget ringere. Altså, jeg ved godt, at man måler på det hele tiden, og siger, at det bliver ringere og ringere, men altså, jeg kan egentlig ikke se det. Altså, når jeg tænker på den kirke, jeg gik i, da jeg var barn. Og jeg kan tydeligt huske, hvem der gik i kirke. Jeg husker ansigterne, og jeg husker, hvor de sad i kirken. Så var kirkegangen jo ikke bedre dengang, end når jeg kommer rundt i Fyns Stift og kommer ud på landet og går i kirke. Der er nogle steder, hvor kirkegangen er meget ringe, og det kan der være nogle grunde til. Blandt andet det, at man kan sige, de institutioner, der engang lå omkring kirken, skolen, købmanden og børnehaven og alt det der sociale, folkelige liv, som var omkring kirken, det er mange steder forsvundet, fordi landsbyerne er blevet til rene bosteder. Men skal vi lukke kirker så? Det kan vi ikke. Jeg foreslog en gang, at man skulle tage og rive nogle kirker ned. Det kom jeg helt galt afsted med. Nej, det går ikke. Altså, det kan vi jo ikke. Altså, det må folk selv afgøre. Altså, det er folks kirke. Det er virkelig en folkekirke i den forstand, at den lever af, at folk tager ansvaret for den. Og den dag, hvor der ikke er nogen, der vil tage ansvaret for deres lokale kirke, ja, så går den i forfald, så lukker den sig selv.